Det er for børn. Hej, velkommen venner. Kom med indenfor og leg med min rundendej-forstang. Jeg skal den onde lyde med vise dig, hvem det er, der har trusserne på i det her hus. Ja, kom her, lillebror. Du er fucking blondine, din fede hund. Skal du op og sidde, dit fucking overvægtige svin? Prøv at tabe dig lidt. Start en januar, du ved. Hey, er det mam? Er det mam? Er det mam? Nej, det er fucking ikke mad. Det er en hue, din skøge. Er det ikke mam? Nej, det er fucking ikke mad. Nu skal jeg vise dig et billede af mad. Se her. Jeg kalder den rød brinditsel og blåt hår. Og det kan fucking spises. B som i bøsse. Fucking elsker bøsser, mand. De kan sutte en fed pik, de fede homoer. Er det mam? Det er fucking ikke mam, Gilbert, din fede lort. Anna, hvordan er det, du snakker til vores lillebror? Han hedder altså heller ikke Gilbert. Han hedder faktisk Alfons Åberg. Og luk røven, din fede lotteskøge. Du har lortehår. Ja, kom lige ned her, lillebror. Nu skal jeg pande dig ind med den skovl her, din fucking intelligent bøsselortehund. Du skal altså snakke ordentligt til vores lillebror, Lotte. Ja, det er godt med dig. Du kender slet ikke noget til lillebror, din psykopatstøder. Er det mam? Er det mam? Og det er mam. Og det er mam. Det er mam. Og det er mam. Det er mam. Og det er mam. Det er mam. En tegning. En tegning. Og en tegning. Det kan jeg spise. Det bliver rigtig godt. Men det er mam. Det er mam. Hvad fanden, lillebror? Hvad er det sådan helt præcis, du har gang i, din uintelligente bøsse homosknægt? Skal jeg knække nakken på dig, din fede flæskelort? Kom op her, dit fede bøssesvin. Og det er mam. Og det er mam. Det er mam. Se, det er mam. Det er fucking ikke mam, lillebror. Er du fucking bøsse? Det er der, som i analsas. Er det mam? Nej, det er fucking ikke mam, dit fede dosmerdyr. Skal jeg aflive dig på stedet, din fede mongol? Det er blå cirkler med trekantet lort. Er det mam? Er det mam? Kan du ikke forstå dansk, din dumme knægt? Du rører kraftedeme snart rundt, din fede bøsse. Hvor fanden er Kirsten hen, din klamme so? Hun skylder mig kraftedeme 450 kroner i lommepenge.